Jeg hedder Torsten Lempe. Jeg er her afdelingsleder for strømforsyning hos Stadtwerke Fellbach. Jeg har været i virksomheden siden 2000 og har arbejdet som netmester i 22 år. Altså, vi opdagede meget hurtigt, at Smart Grid-sensorerne er meget nemme at montere i praksis. Så vi har altså ikke noget stort kablingsarbejde. Vi behøver ikke slukke for noget for at sætte sensorerne op. Forbindelsen til gateways fungerer helt upåklageligt. Både appen og Smart Grids brugerflade er virkelig meget nemme at bruge. Så opnår vi en meget høj grad af accept i virksomheden, fordi det er forholdsvis enkelt og overskueligt. Altså i alt har vi 166 lokale netstationer i vores netværk, og af dem har vi indtil udgangen af 2023 udstyret 61 stationer, så vi er cirka på 30%. En stor udfordring er selvfølgelig det stadigt stigende energibehov, som især skyldes omstillingen inden for mobilitet og varme. Udbygningen af solcelleanlæg det er en stor udfordring, især i private husholdninger. Derudover kommer selvfølgelig ting, som følger af politiske påbud, som vi skal gennemføre, hvad enten det drejer sig om strømbegrænsningen eller ENVG 14a, Meststellenbetriebsgesetz, ændringer i momsen, og det er alle ting, som vi relativt hurtigt skal tage os af, og som binder meget store ressourcer hos os. Smite hjælper os også meget med netstyring og netplanlægning, og vi bruger så også Smite, når vi frakobler transformatorstationer til vedligeholdelse, så vi kan se, om belastningen den kan overtages af andre kabler. Vi bruger Smite til investeringsplanlægning her hos os. Altså, hvis vi opdager netflaskehalse, så kan vi også lave budgetplanlægning for de kommende år. Jeg har nu startet Smite i IQ og kan med det samme også helt klart se, hvad der lige nu præcis sker på netværket. Vi har her forskellige farvemarkeringer på transformatorstationerne. Når grøn alt i orden, gul er inden for grænsen, og rød betyder, at der er noget iøjnefaldende. Derfor vil jeg først zoome ind på den. Rødt markerede transformatorstation. Vis mig dataene fra transformatorstationen, så får jeg først et overblik her. Her har jeg stationens samlede strøm, altså summen af alle målte afgange, og her har jeg de 5 viste oversigtsfelter med de målte afgange. Her kan man se, at afgangen Schwabstrasse 17 er belastet til 76%, og den vil vi lige kigge en smule nærmere på. Klikker derpå, og så ser vi de sidste 30 dage. Herefter har vi mulighed for at indstille tærskelværdierne, og kan vi nu tydeligt se, at vi her i december har haft flere tærskelbrud. At kredsløbet altså var meget hårdt belastet. Vi tænkte over, at vi ikke ville lade det sådan over helligdagene og foretog en netombygning. Og så den 18. december så foretog vi omskiftningen, og man kan tydeligt se, at belastningen på kredsløbet er faldet, og siden da har vi heller ikke haft nogen overskridelse af de øvre tærskelværdier. Et tydeligt eksempel på en konkret byggeforanstaltning, der udspringer direkte af erkendelserne fra Smite, gennemførte vi faktisk der i en anden transformerstation. I stationen Bubengarten. Der har vi så afgangen Gartenstrasse 15. Jeg trækker nu lige de sidste 365 dage frem, og der kan man tydeligt se, at vi her i februar rent faktisk havde overskridelser af grænseværdierne på et af kredsløbene, som så optrådte igen i april. Om sommeren falder belastningen på kredsløbet en del, og her om efteråret kan man tydeligt se, hvordan den tager til igen. Som en konsekvens af vinteren 2022-2023 har vi tænkt over, hvordan vi kan aflaste denne strømkreds, og hen over sommeren har vi lagt mere detaljerede planer, altså at vi lægger 120 meter nyt lavspændingskabel og derved aflaster netop denne strømkreds på en mærkbar måde. Man kan så her helt tydeligt se, at vi i december 2023 afsluttede arbejdet, og at belastningen på strømkredsen der falder markant. Nu har vi for nylig skiftet belastningen over på en anden strømkreds. Så går vi nu ind i nabostationen. Det er stationen Neue Straße.
Her får vi vist afgangene, og så kigger vi nærmere på afgang Neue Straße 13. Så vælger vi de sidste 90 dage. Og vi kan se her, at strømkratsen kun har haft en lille belastning, for det var en kabel, hvor kun få husinstallationer var tilsluttet. Og vi så her i december, tog vi belastningen fra strømkratsen Bubengarten over på netop denne strømkrats faktisk. Vi bruger Smite IQ Cockpit. Også ved fejlretning. Vi havde så en konkret sag i Fellbach-Øffingen, hvor en kunde ringede og fortalte os, at han delvist manglede strøm. Og vi vidste, at vi faktisk allerede havde udstyret denne strømkreds med Smite IQ-teknik. Og så scrollede vi ind på den her station på Ramser Straße. Jeg vælger nu en brugerdefineret dato herinde lige nu, helt præcis. Fejlen var den 17.2.2022. Så går jeg lige nu hen til den 17. februar, som sagt. Lad os lige nu finde afgangen Ramser Straße 40, vel? Indstil nu her. Strømværdierne for de enkelte faser. Tag lige maksværdierne ud. Og så ser vi her, at vi omkring kl. 17.30 cirka på L2 ikke havde nogen strøm mere. Det var et meget tydeligt tegn på, at en sikring var røget i denne transformatorstation altså. L1 og L3 virkede stadig. På L2 gik strømmen helt ned til 0. Så kunne vi straks og uden tøven sende montøren direkte ud til trafostationen Ramser Straße, så han kunne tjekke sikringen, og fejlen blev temmelig hurtigt og effektivt udbedret, da han ikke først skulle køre ud til husinstallationen eller tjekke fordelingsskabene, men i stedet blev sendt direkte hen til den pågældende trafostation. Med Smite IQ Cockpit kan vi også faktisk meget klart og tydeligt se indspejlinger, for eksempel fra PV-anlæg. Vi har et konkret eksempel her i Lise Meitner Straße. På denne station hænger der mange hustilslutninger, som bruges til at forsyne nettet, for eksempel på Otto Hahn Straße 8. Lad os tage til et kig på de sidste 365 dage. Og vi kan se her, at vi især om sommeren, i begyndelsen af sommeren, har vi her nået den øvre grænse. Altså vi har endnu ingen overskridelse af grænseværdien fra sikringen, men vi er jo oppe i den øvre tærskel og kan se, at der flyder en masse strøm her. Vi zoomer nu lige lidt ind. Der kan vi se, at den øvre tærskel bliver kortvarigt en smule berørt. Kunden har et 140 kW PV-anlæg på taget og har spurgt os direkte, om han i det hele taget egentlig kan indspejse strøm til nettet med det. Hovedtilslutningen var oprindeligt beregnet til det, og nu har vi mulighed for med Smite IQ Cockpit at tjekke, om den sikringsstørrelse bliver overholdt, og om overbelastningen rent faktisk skyldes udstyret. Ikke i det her tilfælde. Hvis kunden nu vil installere flere PV-moduler, så vil vi være nødt til at reagere, for vi kan se i Smite IQ Cockpit, at vi ikke har særlig meget luft tilbage til sikringsstørrelsen. Det 11.29.23 fik vi en e-mail med en advarsel om, at der var en sikringsoverskridelse. På Ringstraße i stationen, så zoomer jeg mig nu ind og kan tydeligt se her, at vi en enkelt gang havde en overskridelse af sikringsgrænsen. Jeg har nu mulighed for at zoome lidt mere ind lige her. Jeg kan godt gå helt ned til minuttet her nu. Vi har altså lige nu her 17, 43, 45 minutvise værdier. Og denne hændelse var altså inden for 1 minut.
Og da det kun er sket en eneste gang de sidste måneder, har vi det selvfølgelig også på radaren, som sagt, at denne melding kom, men vi følger det altså heller ikke videre på nuværende tidspunkt, da det netop var en helt enkelt stående hændelse. Og der hjælper Smite IQ Cockpit os også. Så får vi meldinger og kan vurdere, om vi skal gribe ind eller bare observere lige nu faktisk. Altså lavspændingsnettet har det godt. Hvor præcist vi ved det, ved vi selvfølgelig kun cirka 30%, som vi indtil nu har udstyret med Smite-teknik. Der får vi de præcise værdier. Der er selvfølgelig strømkredse, som er mere belastede, eller også en smule mindre belastede. Det finder vi ud af med Smite-teknikken, og vi vil også fremover kigge endnu mere ind i vores lavspændingsnet. Derfor er vores mål 60% af transformerstationerne i vores net at udstyre med Smite-teknik.